Jeg vil her vise, hvordan jeg har valgt at folde min papirflyver, jeg har brugt i undervisningen. Den her har jeg foldet sammen med en anden klasse, og det gik helt fint. Det første, man gør, er, at man folder papiret på midten. Folder ud igen og folder diagonalt. Det er vigtigt, at eleverne gør sig umage med, at kanterne bliver så lige og skarpe som muligt. Når man har gjort det, folder man ud igen. Måler 8 cm ind fra hver kant. Og sætter et mærke. Nu folder man fra mærket og ned til hjørnet, som der fremkom før, da vi foldede på diagonal. Det gør man i begge sider. Så folder man ned til krydset fra diagonalen fra før. Her skal folden fra midten ligge oven i folden fra midten. Nu vender vi papirflyet om og folder ned langs de kanter, der stadigvæk er fra diagonalen fra tidligere. Helt ned til hjørnet hernede og ind til midten. Så folder man papirflyveren sammen. Og folder den skrå kant her ned til bunden. Det kan godt være lidt svært herude i spidsen, så der er måske nogle af eleverne, der skal have lidt hjælp. Det gør man på begge sider. Det gør ikke noget, det ikke er lige. Nu er papirflyveren sådan set færdig. Jeg har gjort det, jeg har givet mig. Lidt tape om i bagenden, så flyver den bedre, holder formen. Inden man taper den sammen, er det en god idé at lade eleverne farvelægge den. Så har de den nemmere mulighed for lige at folde den ud og folde den ind igen. Så er den klar. Rigtig god fornøjelse.